Hej folkens, og velkommen til endnu en vlog. Jeg har lige været i biografen og se Hobbiten 2'eren. Vildt god. Jeg lægger en trailer ind her, så I lige kan se, hvad det andet omhandler. The Lord of Silver Fountains. The King of Carven Stone. The King beneath the mountain shall come into his own. And the bell shall ring in gladness at the mountain king's return. But all shall fail in sadness, and the lake will shine and burn. You have no right. No right to enter that mountain. I have the only right. What is this place? The desolation of Smaug. Destroy the dragon. Take back your homeland. The dwarf will never be king. Our time has come again. It is not our fight. Are we not part of this world? You seek that which would bestow upon you the right to rule. The Arkenstone. What's that? That, Master Burglar, is why you are here. They are in grave danger. The world is in grave danger. I fear for you. If this is to end in fire, then we will all burn together. You can't give up now! It never ceases to amaze me. The courage of hobbits. I am king under the mountain. Personligt synes jeg, at videoen er mega fed, og den er godt nok lidt træls at se i slutningen, fordi at den bare ender midt i det hele. Så man selv skal videre tænke lidt. Altså, det er lidt sådan op og ned, hvad man synes om det. Jo. Jeg overvejer at skifte nyt navn på YouTube. Skriv gerne i kommentaren, hvad I forestiller jer, eller gode forslag til, hvad fanden det kunne være, det skulle hedde. Fordi at, som jeg har fundet ud af det, er at måske at nogle af dem, der liker og ser videoen, det er nogen, der dømmer lidt ud på, at mit navn indeholder et meme, som det hedder. Altså dukke, som det ikke er gået op for endnu. Men jo, det vil jeg gerne have et tilbagesvar på, fordi at det synes jeg ikke, det er fedt at få likes og kommentarer på grund af, at man har et meme-navn. Jo, og så undskyld for den dårlige video før. Jeg har undskyldt til Ronny og til alle andre, jeg kan høre videoen, fordi at, ja, jeg ved ikke hvorfor, at I ikke kan høre lyden, men personligt, når jeg sidder med mit eget headset på, det her, så
så har jeg ingen problemer med at høre, hvad fanden der er, jeg siger. Så, men det er jo min fejl af Gears. Det er meget undskyld, og ja. Jeg håber, at I kan tilgive mig og blive ved med at se mine nye videoer. Jeg tror, det bliver mere fremadrettet. Det bliver nok bare vlogs eller korte videoer, som jeg selv reagerer, fordi at det der med at game og optage det samtidig, det fungerer ikke helt for mig. Det skal jeg lige finde ud af på en mærkelig måde. Men jeg tror, jeg holder en pause med det. Jeg kommer der en masse vlogs i stedet for. Fordi det jeg har mere forstand på, fordi der kan jeg også se, at på, der bliver ikke copyrighted content, fordi at det er som sagt, det er mig, der filmer mig selv. Så der er ikke rigtig nogen, der kan komme og sige, hey, det her det er mit. Fordi at det er mit værelse, jeg er på lige nu, og ja, hvad kan jeg sige til det? Ikke en skid. Jo. Skud til alle jer, der ser mine videoer. Bliv ved med det. Jeg skal nok lade mig putte annoteringer på, fordi at det åbenbart er ikke så godt for mig, fordi jeg haters af, har jeg fået at vide. Så det venter jeg lige lidt med. Jeg kan også fortsat god aften eller eftermiddag, eller hvad fanden I nu sagde den på tidspunkt til jer. Så er det juleaften i overmorgen. Det kan vi godt lide. Eller i morgen, hvis I ser den i dag. Eller hvis I ser den 23. Nevermind. God jul og godt nytår. Vi ses alle sammen.